Hvad skal de sige, hvad er det? Sådan er det. Nej, tabe det, hvad er det var bare. Nej, bedst for sin lille lejda, street lejda, hvor jeg tager bare. Ej, mami, gå lige gerne, har kort nogen jeg. Kom sige, kende jeg. Tag over det her. Nej, har kort nogen. Kunne. Åh. Jeg måtte ikke hænge bare i bilen af det. Bilen af, måtte ikke hænge bare til ham på. Sandel, du tager sådan med nogle dyr, der er nok. Sandung, jeg mener. Nej, det er bare. Nej, det er bare.